God hejsa, og velkommen til en video. Den er Tobias her. Det er en så man godt. en custom map med noget dodgeball-agtigt noget, står der. Vi ved ikke lige, hvordan helt den her bane den foregår. First try, bitches. Ja. Okay, Dalle, måske skulle vi gå lidt væk derfra. Okay, jeg skal måske overhøre gå. Jamen Dalle, jeg tror ikke vi har noget guld endnu. Der er en, der lige har taget købt kniv. Kan man det? Hvad skete der? Jeg ved ikke, hvad der skete. What do you like? Okay. Vi går til højre, Dalle. Ja. Hvor er du henne? Sådan der. Jeg er nede til højre nu, jeg er hernede nu. Okay, jeg har også skal se, kan jeg finde der? Skal jeg fejre, ikke skal jeg? Hvordan fanden køber man? Der står her. Changes. Jeg tror, vi skal have nogle coins, jo først vi har noget. Men det er bare det, når vi så får nogle coins, hvordan køber vi så? Det finder vi ud af. Okay, hvad for en tager den derovre? Jeg skal lige have stemt en skærm over. Har du åbnet også den her ved siden af, eller hvad? Nej, det har jeg ikke gjort. Okay. Du er ikke noget skub. Fuck, det var dig, der slog. Styr din behov. For at være så fucking retarderet. Jeg slog bare, at jeg lavede der fysik med skub. Gjorde det så ikke godt? Og Dalle, der er nogen, der kommer zombier hernede. Hvis du tager dem der, så tager jeg det hernede. Ja, men jeg gør med, jeg sad lige større. Stoler på, du kan holde dem væk, Dalle. Der er så pænt mange zombier her. Husk, hver gang du dræber en, så bliver den sendt over til dem. Ja, jeg sidder nede på 25 HP. Så hvis flygter, der kommer flere zombier bagved dig. Hvad? Fuck. Du bløder, Dalle. No. Vi har ikke noget guld, Dalle. Vi skal have kills, før vi får guld. Jeg har det for mange kills. Nej, for hver kill vi får, der får vi ikke guld. Okay. Ja, jeg er 19 HP. Ja, det er det derfor. Amen. It's all up to me now. Og du kan se, hvor meget HP zombien de har. De har 500 HP, når de spawner. Hvad er det for noget? Ja, hvis jeg kan se det heroppe fra. Jeg kan godt se dig. Nå, det var bare sådan en lille mini-episode her. Til hvordan der virkede, så. Hej.